Velkommen til Dan.com TV, som sender på kanal Hovedstaden, og Østblokken, som sender på kanal Øst. Vores indsider står henholdsvis til højre og til venstre. Og vi sender jo en masse tv. Hvis I har nogle gode idéer til noget, vi skal tage op, vil vi meget gerne høre fra jer. I kan enten mail til os eller sende en sms på det telefonnummer, der står på skærmen. Vi har et program, der hedder Fremtidens Guld, hvor det er, at vi fortæller om unge mennesker, der har gjort noget specielt, noget særligt, som er fantastiske, som er initiativrige, og det er der faktisk rigtig, rigtig mange, der er. Arthouse på Frederiksberg, på Danes Plads, de har et kæmpe udvalg af malerier overalt i huset, og har skiftende udstillinger, og Per, han har været med i branchen i rigtig, rigtig mange år. Han var nede og hæve sin pension, og så har han købt en maleri, som han kan gå og fryde sig over, og så har han også købt en båd, så han kan køre ud og fiske. Per, hvem er det for en kunstner, der har 70 års jubilæum? Det er maleren Torben Bose. Ham har vi arbejdet med i mange år, og vi har lovet ham 70 års udstilling, og den kører vi lige nu. Hvad er det for en særlig maler? Han er jo startet som en specielt herre inden for livgarden. Ja, vi skriver i titlen fra garderhusar til kunstmaler. Han er faktisk uddannet under Egil Jacobsen på akademiet. Det var nok hans yndlingselev, fordi han var så hurtig til at fatte det med farverne og gjorde det rigtig godt på akademiet. Men han har altså også været garderhusar. Men hans billeder, de ligner noget, man kan se, hvad er. Og så er der en hel masse abstrakt. Ja, det er jo en meget fabulerende maler, og der foregår mange ting, som min kones veninde, hun så brochuren der og sagde, de var forfærdelige, det kunne hun absolut ikke klare. Og når billeder kan få folk til at synes, de er væmmelige, så gør billeder altså noget ved en. Så der er power på drengen. Har han en speciel tankegang? Nej, jeg har tit spurgt ham, om han er religiøs, fordi han arbejder med nogle religiøse emner. For eksempel med det gamle græske sagn med kvinden, der stiger op imod solen, og voksvingen går ned. Han arbejder meget, meget bogligt, kan man sige. Men han siger, at han er neutral. Hvor produktiv har han været? Og er? Jamen, det er sådan, når en maler er rigtig maler, når det ikke er sådan noget IKEA-kunst. En maler, han maler, fordi han kan ikke andet. Han må male. Han maler hver dag. Mange timer. Og det er ikke noget med, om han vil eller kan. Det må han bare gøre. Hvor mange steder har han udstillet? Han har udstillet masser af steder i København og i Danmark. Ja, så galt i udlandet. Sidst vi havde udstilling, der havde vi en meget fin eksportorder til Portugal af ham. Til et dansk partnerbord dernede. Men det er ikke en maler, man hører så meget om? Nej. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at han indimellem må trække sig tilbage, fordi dæmonerne er for meget, og det er voldsomt for ham. Men han er jordens sødeste mand, men indimellem så falder han ned i et sort hul. Og det er der, som så mange andre, der også gør. Men han er en flink mand. Hvor længe har I den her udstilling? Den kører vi helt frem til sommerferien. Vi forlænger den, fordi mange har grundet pinser alle de her dage, ikke kun haft lejlighed til at komme ind og se den, så vi forlænger den helt frem til juli. Per, Arthouse, det har jo eksisteret i mange, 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 mange år med dig ved roret. Nu har du så fået din søn ind som kompagnon? Ja, det har jeg, og Claus han får den fulde power fremover. Jeg trækker mig lidt mere. Og i den anledning, der fik jeg en opgørelse fra Danske Bank Invest, at nu stod der 211.000 på min pension og 65 øre. Og der fik jeg at vide, at mit rente til godhavende, det var 182 kroner. Så havde banken selvfølgelig fået deres salær det, men de 182 kroner, det inspirerede mig så meget, så jeg fløj over i banken og fik dem hævet omgående. Og betalte 80.000 kroner i ekstra skat, og de 120 fik jeg ud. Og dem investerede jeg i et maleri selvfølgelig, det er jo det, vi elsker. Jeg købte et billede sammen med min kone af en sydamerikansk maler, der hedder Roberto Mata. Men jeg brugte ikke alle pengene, der blev til en båd. Og den båd var jeg ude med i forgårs, og jeg fangede 30 rødspætter. Værdien af de 30 rødspætter, det har så langt overgået Danske Bank Invest, Super Invest, for et helt år. Bare her forleden dag.
plus vi har bede og kan se på. Jeg synes simpelthen, det er en fantastisk fif, vi kan give til alle danskere. Køb kunst, tag ud og fisk. Det er jo det, der er mange landmænd og mange selvstændige, der siger, at når vi har penge stående i banken, så får vi 0,003% i rente. Når vi skal hæve på vores kassekredit, så betaler vi over 10% i rente. Jamen, det er jo frivilligt at lade dem stå. Altså, jeg begriber ikke, at jeg ikke har hævet dem ud noget før. Lad dem komme ud og arbejde. Køb en båd, tag ud og sejl, få nogle fisk og få meget mere i rente, end Danske Bank Invest kan klare. Det er helt stensikkert. Jeg har opskriften. Og vi har over 3.000 kunstværker herinde, så vi har til mange danskere. For et stykke tid siden stod jeg ude på Peter Bangsvej ved Vinserfisk, og der var der 20 små børnehavebørn, der stod ude og beundrede det, og fiskehandleren derinde ved siden af, han stod og lavede lidt skæg med en torsk, og de syntes, det var vældig sjovt osv. Så var der en af pædagogerne, der sagde, fisk, puha, bad. Og ja, altså, fisk og flæskesteg og oksesteg og kalvesteg og lige meget hvad. Hvis ikke det er tilberedt godt, så er det ikke sikkert, at man kan lide det, og i hvert fald ved børn ikke, om de kan lide det eller ej. Så derfor siger alle, prøv at smage det, og hvis ikke du kan lide det, så lad være med at spise det. Og det er der flere og flere børn og flere og flere familier, ikke mindst takket være den reklame, der har været med Niels Olsen og fisk. Fisk i dag, og flere spiser fisk, og det smager faktisk rigtig godt, og så er det sundt. Vinserfisk, Rasmus fra Vinserfisk på Peter Bangsvej, han er frisk, og han har været nede i børnehave, hvor vi fik lov til at komme med ned og filme, og der viste han en hel masse fisk, torsk og alle mulige andre slags fisk. Og til sidst, så skar han en laks ud, som de putter op i bakker og krødrede lidt og kom vand i, og til aller sidst, der fik de fiskefrikadeller, og så sad børnene sådan og snakkede lidt om, at det smagte faktisk rigtig godt, og det er det, I skal opleve nu. Nu skal jeg fortælle jer noget om fisken. Har I lyst til at høre om dem? Skal vi røre ved dem også? Okay. Skal I bare se. Der er sådan en her, stor en her. Det hedder en man kan røre den i øjnene. Ej, så I det? Man kan røre den i øjnene. Kunne du tænke dig at prøve at røre den i øjnene? Ja. Skal vi gøre det, så gør jeg det først. Hva? Så prøv. Skal I bare se. Kan alle så? I må gerne alle sammen røre ved dem. Rasmus, du er fantastisk frisk. Nu har du lige været i Bruxelles og set nogle fisk, som ikke findes i Danmark. Og i dag der er du i en børnehave og fortæller børnene om fisk. Hvorfor? Jamen det er fordi, vi er lidt langsomme i det her land her med at fortælle om fisk og vise, hvor nemt det rent faktisk er. Og så hvis jeg på en eller anden måde kan lære små børn, at det er ikke så forfærdeligt, så kan jeg måske rykke nogle grænser for deres forældre også, når de ser, hvad det er, vi egentlig går rundt og laver, og hvor nemt det er, og børnene rent faktisk godt kan lide det, og kan lide at være med til det. Hvad er det for fisk, du har taget med til dem? I dag har vi haft kulmule og torsk, Sankt Petersfisk og stenbider. Nogle af dem er ikke noget, som jeg vil anbefale, man prøver første gang i det almindelige husholdning, fordi det er sådan lidt svært. Men det får ligesom at vise mangfoldigheden i, hvad er der af forskellige slags. Og så er det meget sjældent, at vi ser fiskene hele. Vi ser altid filer og hakket fiskefars og sådan noget. Og så det er meget sundt for børnene også at få en indgangsvinkel til at se, hvad det er for noget. Og nu har vi jo filmet børnene, så vi har jo oplevet, at de har været rigtig glade for det. Synes, det smagte godt? Ja, det er lidt sjovt, fordi at der er mange forældre, der siger, at mine børn de kan ikke lide fisk, eller mit barn kan ikke lide fisk. Og så når man så sidder med dem på enmandshånd, hvor forældrene ikke er der, så går det meget godt. Jeg skal ikke her sige, at der er forældre, bare siger, og at jeg er bedrevidende eller noget som helst, for det er jeg ikke på nogen måde, men det er meget tit, så åbner de ligesom, hvis de får lov til at røre ved tingene selv og smage på det og stikke fingrene ind i øjnene på fisken og sådan noget, så går det lidt nemmere. Ej, den er stor, hva'? Ja. Ej, den er flot. Ved I hvad, det er en laks. Hvad siger I så? Skal I bare se, så får I sådan en her hver. Håber vi har nok taget nok med. Får du en? Så får du en. Nu skærer jeg den her laks her. Den skærer jeg nogle stykker af, sådan her.
til jer. Så kan I få den her op i. Og jeg har også taget noget olie med. Her. Så er der sådan en her. Citron. Der er nogen af jer, der har været det på. Ja. Juhu! Store kinesere. Børn, der ikke har fået chokolade fra deres opvækst, men bare fået vand og ikke sodavand og sådan noget, ikke? De prøver sig, når de sådan smager soda en første gang, så prøver de sig heller ikke om det. Nej. Det... Så det er vel det samme med fisk, hvis det er, at de får lov, hvis de får valgmuligheden, at der er både noget flæskesteg, og der er også noget fisk. Og så kan man selv tage det, man har lyst til. Ja, jamen, man gør jo altid, som de voksne gør. Altså, hvis nu vi i stedet for bare at spise østers og blommuslinger og fisk hver evig eneste dag, så vil jo børnene jo køre det samme. Altså, det er jo... Hvis vi tager til Middelhavet, så er det jo helt normalt, at børnene de sidder og spiser en hel fisk med ben. Det ser vi aldrig nogen som på restaurant i Danmark. Hvorfor skal man spise fisk inden? Det er rigtig sundt. Det er rigtig, rigtig, rigtig sundt. Der er jo nogle super gode olier i, især til børnene. Det, altså, det går lige op i pandebarken der deroppe i hovedet, og så samler det... Hele toppen derop på en god måde, så de rent faktisk bliver klogere. Så spurgte du børnene, om de ville smage laks, og så sagde de alle sammen, ja! Yeah! Ja, det er meget sjovt. Havets kylling er blevet sådan en meget populær ting. Det er jo positivt, det er rigtig positivt. Men det er jo også, hvis man ser på laks i dag, det laks vi ser, der ser vi kun det her lyserøde styk, eller orange styk, som man kan købe i supermarkederne eller hos fiskehandlerne. Det er sjældent, vi ser en hel laks ligge, så de rent faktisk kan se, hvad det er. Men det er jo super, at de synes, det er godt. Det er jo også nemt at tilberede, og næsten alle mennesker kan lide laks i dag. Kan I alle sammen se, der ligesom er sådan et kryds her? Ovenbrug, det er noget, naturen selv har lavet på den. Så man ved, hvor man skal stikke hen. Så spreder man kløerne på den. Man stikker kniven lige op i krydset, lige ned, og så trykker man ned den vej. Så går den i stykket. Siger du, arveæske? Og så er den anden vej. Så er der to. Så tit og ofte er der forskellige farver herinde i. Det kommer an på, hvor den har levet hen. Nogle steder så spiser den noget sort tang, og nogle andre smådyr og sådan noget. Og andre steder så ser den sådan her ud. Rasmus, slagteriskolen, de går ud, tilbyder skolerne og går ud og... med en halv gris, og så parterer den og viser, og så kan der, dagen efter er der så et grillarrangement med forældrene. Det er lige før, at du er en fiskeriskole, der går ud og tilbyder det her gode, denne her gode service. Og til børnene her fortalte du, at når vi var færdige med denne udsendelse, så kunne I lave et lille festligt arrangement. Jamen det vil jeg vil gerne give noget til ligesom udbredelsen af at spise noget mere fisk. Jeg vil gerne have jeg vil ikke have at folk skal leve sundere. Det er sgu deres eget valg. Det skal jeg ikke, det er jeg ikke herover. Jeg er egentlig også ligeglad om folk de ryger, bare de ikke gør det ved siden af mig. Men det er, jeg synes at hvis jeg kan give budskabet videre, at det rent faktisk ikke er så svært, og det ikke tager så lang tid, og det rent faktisk er noget sundt og noget ordentligt man får at spise. Så vil jeg gerne være med til at lave sådan nogle arrangementer med institutioner og skoler. Vi gør det også lidt allerede og har gjort det i lang tid. Jeg vil gerne udbrede det der budskab om, at tingene de er gode. Jeg vil gerne vise dem noget andet, fordi der er altså en stor mangfoldighed i havet. Altså ikke for disse nogen slagter eller noget, men der er altså griser, der er ko, ikke? Altså hos fiskene. Og pizza. Og pizza. Ja, det skal jeg have i dag. Hvad er det? Men det er jo for at give noget, for at vise dem, hvor nemt det kan være, og for at ligesom udbrede det der. Vi har altså rigtig meget kystlinje i Danmark, i forhold til rigtig mange andre lande, og det gælder om at bare bruge noget af det, vi har, i stedet for at vi sender det hele ned til Sydeuropa. Ikke? Men det er meget skægt, fordi hvis små børn har været med ude og fiske, og så kommer hjem og skærer hovedet af og renser den, og den bliver stegt på grillen eller på panden, så er de jo helt vilde med det. Ja, så er det jo noget helt andet. Jeg ved ikke, om der findes sådan et eller andet gen i os, der lige pludselig finder ud af det der jægersamlergen, vi engang havde. Det, så vågner man af en eller anden mærkelig. Men det er jo det der, når man selv graver kartoflerne op, når man selv plukker jordbærne, eller selv er ude og samle æbler, eller hvad det er. Når man fanger en fisk, jamen så har man mere lyst til det.
de fleste mennesker har. Jeg ved godt, at der er ikke særlig mange fiskere, der gider spise torsk hver eneste dag, men altså, det er jo det der, at man selv har været med til at frembringe det her. Rasmus, hvis der er nogle institutioner eller foreninger, der kunne tænke sig at få sådan et arrangement som det her, så kan de komme ned i din forretning, og hvis du ikke er der, så er der medarbejdere, de kan aftale med. Hvor er det, forretningen ligger? Den ligger på Peter Bangsvej nummer 87, og det er på Frederiksberg. Hvor tit skal man spise fisk? Det er jo sådan et kringlet spørgsmål, men jeg siger jo, at man skal huske at spise kød 2 gange om ugen. Jeg siger, at I er 10, så er der nogen, der skal dele. Hvem vil dele? Det er mig! Joho! Det er mig, far. Jeg vil gerne dele med efter. Værsgod. Det er mig. Ja, ved I hvad? Jeg har også remoulade. Er der nogen her, der kan lide remoulade? Det er mig! Joho! Remoulade! Oh my god! Helle, hvad er det her for en børnehave? Det er Pelikanen, og det er en integreret institution med vuggestue og børnehave, og så har vi en udflyttet børnehave også. Og så har I et køkken, hvor der er nogen, der står og laver mad? Det har vi, ja. Vi har 2 køkkendamer, og så der får vi mad hver dag. Børnene får mad hver dag, og de voksne kan betale noget, så får de også mad. Så I har ikke madpakke med, fordi det er spændende, det børnene får at spise? Jeg har madpakke med. Det er fordi, jeg skal have mit rugbrød hver dag, men ellers så de fleste af personalet spiser også andet. I har haft vinterfisk nede og lave noget med noget fisk. Hvorfor det? Fordi vi synes, det er spændende at se, hvad, altså også børnene, de kan røre ved tingene og se, hvad det er for noget. Hvad er det for en fisk? Hvor kommer fisken fra? Den kommer ikke kun fra køledisken, men den kommer også kommer fra havet, og den kommer fra fiskemanden. Og de kan få lov til at røre øjnene og se, hvad det er for noget. Hvor tit spiser du fisk? Det gør jeg 2 gange om ugen. Det var imponerende. Men så er du slet ikke overrasket over, så vilde børnene var og glade de var for at spise fisk? Jo, måske dem her. Ja. Men mine egne børn, de har altid spist fisk. Ja. Har altid været glade for det. Så. Men jeg var sådan, jo, men børnene er sådan lidt beskæftiget med fisk, for jeg tror ikke, at de spiser så meget fisk derhjemme. Så jeg håber, at de bliver glade for det. Men det er vel et spørgsmål om de voksne at sætte fisk på bordet, og så kartofler og sovs, og så er det det? Det er det jo, ja. Det er også noget med, at de voksne skal lære at lave fisk jo. Så ikke kun fiskefiléer, men det er jo selvfølgelig også lækkert, men også andet fisk. Og det er altså ikke svært. Det er ikke sværere end at stege en bøf. Det er næsten sværere at stege en bøf, end at stege lidt fisk. Så. Har du en fiskelivret, du lige kan ryste ud af ærmet? Fiskesuppe. Hvordan laver man det? Det laver jeg på en fiskebouillon, eller en fiskefond, og med gulerødder og kartofler. Og så laver jeg så lidt fløde i, selvfølgelig. Det må det skatter lidt i. Og så laks, eller i hvert fald en fast fisk, ned i til sidst. Så, og så gerne lidt bredplade persille i også. Så, eller, ja, så det smager fantastisk. Og så hjemmebagt brød til? Det hænder. For år tilbage, der var der nogen, der sådan rynkede på næsen af golf, og så sagde, at det er kun for de rige, men i dag er det virkelig en folkesport. Og Bragetours, de sender omkring 5.000 mennesker afsted på golfrejser over hele verden. Og man kan både komme afsted, hvis det er, man skal på kursus, golfkursus eller begynderkursus, men det skal I høre om nu. Golf, det er jo sådan en sport, som man enten bliver bidt af, eller også bliver man ikke bidt af den. Ja, jeg tror, de fleste, der prøver det af,
de bliver bidt af det, og det er jo efterhånden ved at være en folkesport, og kan man sige, det næste største idrætsgren i Danmark. Så det er jo efterhånden ved at være en stor sport. Og I har engageret jer i et arrangement, hvor der skal samles penge ind til et godt formål for børn? Ja, altså Bagtours har været med omkring golfen i rigtig mange år. Vi er en af Danmarks største golfrejsearrangører, hvis ikke den største. Og det er vi jo glade for, og vi har rigtig mange, der tager på golfferie med os. Vi synes også gerne, vi vil være med til at give noget den anden vej. Så vi har engageret os igennem en årrække nu med det, der oprindeligt hed Stjernegolf, men som hedder Kids Aid i dag, og som er jo en velgørende organisation, som samler penge ind til syge børn. Og det gør man igennem golfen og nogle store arrangementer i forbindelse med golfen, og det vil vi gerne støtte op omkring, og det gør vi i stor stil. Det gør I ved at være hovedsponsor, eller i hvert fald en af de meget store sponsorer? Ja, det er vi, og vi synes, det går til godt formål. Det er nogle fantastiske, entusiastiske folk, der står bag Kids Aid, Golf Aid, og med det, de ligger i det, uden at få noget som helst ud af det selv, ud over glæden over, at man kan gøre livet nemmere for nogen, der ikke har det så nemt. Det vil vi gerne supporte, og det gør vi, og derfor har vi kastet os ind i det, og smider nogle ressourcer i det, og gør, hvad vi kan for, at det skal blive så godt som muligt. Om en halv time, så har I pressemøde, og derefter så er det ud og skyde til bolden, som det ikke hedder. Det hedder det vist ikke, men det hedder slå til bolden, men altså det må man gøre, som man vil. Jeg synes, det er helt fint. Men hvad skal der ske i dag? Jamen, i dag har vi samlet en række af de journalister i Danmark, som har forstand på golf, og som skriver om golf og golfrejser. Dem fortæller vi lige lidt til omkring vores, hvad vi laver af golfrejser, hvordan det hænger sammen, men også omkring vores engagement i Kids Aid og Golf Aid her. Og så tager vi med ud og spiller en af Danmarks allerfineste baner, som vi står på her, Royal Golf her i København, og det glæder vi os også til nu. Det forlyder, at den er svær, men lad os nu se, om ikke vi kan tæmme den alligevel. Spiller du selv golf? Jeg spiller selv. Jeg spiller ikke fantastisk, men jeg vil gerne være med. Ja. Hvor længe har du spillet? Jamen, jeg har spillet i næsten 20 år. Så, og så kan du stadigvæk ikke slå en... Det går nok, ja. En hole one? Jeg kan nok få den afsted, hvis det skal være så. Men hole in one, det har jeg aldrig prøvet. Ja. Når man skal på golfrejser, er der nogen, der siger, ej, det kunne vi altså også godt tænke, men vi kan ikke rigtig. Er der så dansk rejseleder med også på begynderkurser? Ja, det er der. Vi har jo, hvis vi taler golfrejser, så har vi jo mange forskellige typer i Bragetours. Altså, vi har jo golfskoler, som man kan tage på, om man er meget øvet og en god golfspiller, kan man være med. Hvis man er knap så god en golfspiller og gerne vil være meget bedre, jamen så tager man med på en golfskole også, det kan man nemt gøre. Vil man bare afsted for at spille golf sammen med nogle venner eller deltage i en gruppe, jamen så har vi masser af muligheder for det også. Vi laver jo individuelle golfrejser, vi laver masser af grupperejser, vi laver det, vi kalder matchture, som er jo egentlig en grupperejse, som man kan melde sig til to og to, eller en af en, hvad man nu gør. Og så deltager man i det her store fællesskab, der er i forbindelse med sådan en golftur også, ud over selve golf. Man spiller typisk på en uge, på en matchtur spiller man golf fire gange, har nogle sociale arrangementer med noget velkomstmiddag, afslutningsmiddag, og ellers går og hygger sig sammen med hinanden. Man er jo afsted sammen med nogen, som har den samme interesse som en selv, og derfor går der ikke lang tid før, at man får gode venner på sådan en tur som den der. Så det er meget populært. Og så har I fået nogle kendisser til at stille op og spille. Blandt andet en, der har været i Afrika, og hvor I har støttet et andet humanitært projekt. Ja, altså Thomas Willum er jo han sidder faktisk i bestyrelsen for Kids Aid og gør et kæmpe stort stykke arbejde der. Og Thomas Willum har vi stødt på i mange andre forbindelser. En god ven af huset i dag, og ham har vi med til at spille lidt golf i dag og fortælle lidt omkring arrangementet. Og som du siger, han er lige på vej hjem fra Afrika nu faktisk, hvor han har været nede og været involveret i et andet stort humanitært hjælpearbejde med det projekt, der hedder 3 liter ren vand, som Kildevæld og Coca-Cola Carlsberg står bag, og som vi også går ind og supporter med noget støtte, fordi det er et fantastisk projekt, som de laver nede i Afrika, hvor som kommer utrolig mange børn og familier til gode dernede også. Lars, hvordan er den her bane at spille på? Jamen altså, det er en mundfuld, hvis man ikke har sit A-game med, og det havde jeg ikke i dag. Så alt bliver straffet, der ikke er midt i fairway, og det er en svær bane.
Du har gang i rigtig meget i øjeblikket. Hvordan har du overhovedet tid til at hive en dag ud? Jamen, det har jeg heller ikke. Så altså, nogle gange må man prioritere at komme ud og spille golf i sådan et dejligt solskinsvejr. Så må jeg prioritere det. Så. Og du gør det i en god sags tjeneste? Ja, absolut. Så det er bare, som det skal være. Hvad har du gang i øjeblikket? Jamen lige nu er jeg inde på det, der hedder Eventministeriet på Det Kongelige Teater, hvor man laver sådan nogle små komprimerede forestillinger, og vi laver en hilsen til Sengekantsfarsen, som er sådan en lille forestilling, der hedder har de set min kone, som Joachim Rode har skrevet. Det er skide sjovt. Så. Og Bragetur, de står for det her arrangement, og du stiller hellere end gerne op? Ja, absolut. Det er, når man får lov at spille herude og være med til at en god sags tjeneste, så er der. Hvor meget spiller du golf i forvejen? Altså, jeg spiller, når jeg har tid, rigtig meget. Men de sidste par år her har jeg fået børn og lidt mere gang i forretningen, kan man sige. Så bliver det desværre ikke til så meget, som jeg gerne vil. Anders, hvordan er den her bane at spille på? Det er en meget, meget fin bane. Meget fin bane. Svær bane. Hvordan har du klaret dig i forhold til de tre andre? Jeg har klaret mig næstbedst, tror jeg. Tæt på de andre. Hvordan har du tid til at hive en dag ud, eller nogle dage ud, til at spille golf? Fordi I har rimelig meget lavet lige i øjeblikket. Altså, linje 3 spiller jo Falconer-salen i øjeblikket, så kan jeg lige skubbe sådan en arrangement ind en gang imellem. Efter fuld anden morfar. Hvad vil det sige? Ja, man skal have en lille lur. Nå ja, okay. Inden man går på scenen, ikke? Ja. Og I har bragende succes i øjeblikket. Hvordan er det at være sammen med de to andre? Det er vidunderligt. Ja. Vi har en fest hver aften. Og publikum, vi har ikke haft en aften uden stående bifald. Så vi har en fest med publikum. Det er rigtig sjovt at være tilbage igen. Men var det ikke lidt modigt at sådan begynde og så samles igen efter en masse år? Nej, jeg synes ikke, det er så modigt. Vi holder os til vores métier. Det er vores arbejde som skuespillere, vi skal optræde. Plus at du tager ud til forskellige firmaer og arrangementer af alle mulige slags i det daglige. Ja, både som one-man-show og foredrag også. Hvad holder foredrag om? Jeg holder foredrag om mennesketyper. Det hedder faktisk mennesketyper i Andeby. Og hvad går det ud på? Ja, noget om kommunikation, og det at forstå hinanden, og få det bedste potentiale ud af andre mennesker. Hvad, du er her også af en helt anden grund, og det er en humanitær grund. Ja, altså KidsAid er jo en af de store mærkesager. Jeg støtter også meget UNICEF, men KidsAid her, Stjernegolf hvert år, det er en super arrangement. Velkommen til Landkomst-TV, som sender på Kanal Hovedstaden, og Østblokken, som sender på Kanal Øst. Vores sendesider står henholdsvis til højre og til venstre. Og vi sender jo en masse TV. Hvis I har nogle gode idéer til noget, vi skal tage op, vil vi meget gerne høre fra jer. I kan enten maile til os eller sende en sms på det telefonnummer, der står på skærmen. Vi har et program, der hedder Fremtidens Guld, hvor det er, at vi fortæller om unge mennesker, der har gjort noget specielt, noget særligt, som er fantastiske, som er initiativrige, og det er der faktisk rigtig, rigtig mange, der er.